I den her video, der vil jeg rigtig gerne invitere jer ind til at begynde at blive bevidst om jeres tilstand på banen. Fordi det er den tilstand, vi tager med derud, når vi er trænere. Når vi er trænere, så skal vi ikke være en autoritet. Vi skal simpelthen være et menneske, der kan lyse på de ting, som hundeføreren ikke selv har fået øje på. Så jeg skal ikke ind og belære nogen. Jeg skal bare ind og være noget, at de kan spejle sig i. Som kan hjælpe med at lyse de steder, hvor de ikke har bevidsthed på, hvad det er, der lige foregår og udspiller sig. For vi kan ikke være bevidste om det ubevidste. Det kommer I til at høre mig sige rigtig mange gange på uddannelsen. Vi kan ikke være bevidste om det ubevidste. Så det vi skal kigge på her, det er, hvor er jeg? Er jeg til stede? Nej, det er jeg ikke, for jeg står og snakker med jer. Hvordan kalibrerer jeg ind på min hund? Fordi igen, det er ikke metodisk. Det her, det handler om to nervesystemer, der mødes. Det handler om, at vi skal ud og lege. Vi skal ud og have det mega sjovt. Og i det sekund, at jeg skal ud og præstere, så mister jeg mig. Det siger jeg lige igen, for det er mega vigtigt. I det sekund, jeg skal ud og præstere, så mister jeg mig. Jeg skal ikke ud og præstere, jeg skal ud og lege. Og hvorfor er det, jeg ikke retter min hund i det her? Det er da, fordi jeg vil gerne have en hund, der har masser af initiativ. Og fordi det er da klart, hun keder sig, når jeg står og snakker med jer. Så jeg kan sætte en anden ramme, og så kan jeg sige, vent. Nu kommunikerer jeg. Klar. Der er mig. Skal vi bare have det mega sjovt? Okay, vent lige lidt. Go, vi skal have det sjovt. Wow. Det der er fokus her, det er, at vi går ud og har det fedt og hyggeligt. Vi går ud og bliver sådan i sådan vores boble. Så det, som jeg siger der, hvor hun er klar, hvor jeg inviterer hende, det er, at jeg faktisk bliver lidt barnlig. Jeg holder vejret. Jeg er sådan, klar. Ej, det bliver sjovt det her. Så vi skal ud. Og vi skal ud og have det sjovt med vores hund. Og det skal ikke være, at jeg bliver pauseklovn. For jeg er ikke en pauseklovn. Det vil sige, så er jeg ikke mig. Men når jeg har det sjovt, jeg låner den lige. Når jeg har det sjovt, så bliver jeg sådan lidt fjodet og fjollet. Det vil sige, at jeg kan godt finde på at sige, nej, du er en lille bøffelmus. Ej, hvor er du lækker. Okay. Du og jeg, vi skal have det mega fedt, når du er klar. Skal det være os to? Okay. Jeg interagerer konstant. Jeg viser, jeg vil rigtig gerne være sammen med dig. Nej. Okay, er du klar? Go. Allerede her. Nej. Du er den flotteste malle, jeg nogensinde har set. Skal vi gøre det, dig og mig? Wow. Så jeg kommunikerer hele tiden. Og jeg går ud og siger, jeg skal ikke ud og præstere, jeg skal bare ud og være. Nej. Jeg må gerne lave fejl, der må gerne være masser af ting, jeg ikke kan finde ud af. Men i det sekund, jeg er autentisk i mødet her, så skal jeg ikke ud og tænke metodisk. Hvordan kan jeg motivere min hund? Hold kæft, hvor har vi hørt meget om motivation. Jeg er ikke sjov nok, jeg er ikke spændende nok. Nej, det er ikke det, det handler om. Vi er ikke nærværende nok. Så der var lige et lille fokuspunkt til jer, indtil vi mødes. Er jeg nærværende i min træning? Kunne du måske tænke dig at fortælle noget om det her med, at når vi er ude og træne, så sikkert i afsat af mange ting, men også træningskulturen og sådan noget ude på træningsbanen, at det her med at være nærværende, det er en af grundene til, at vi ikke er det. Det er fordi, vi møder op bevæbnet. Du ved, så det her med at være afvæbnet og være åben og være nærværende, fordi vi kan ikke være nærværende, når vi er bevæbnet. Det kan jeg godt snakke om. Det kan jeg snakke om rigtig længe, men jeg kan godt prøve at koge det ned. Ja, kan du ikke koge det ned? Jo. En af de største årsager til, at vi ikke er nærværende i vores træning, det har noget at gøre med, uden at tale dårligt om nogen, men så har det noget at gøre med kulturen i hundeverdenen. Kulturen er rigtig hård. Det er der nok nogle af jer, der har oplevet. Kulturen er præget af, at man bliver talt ned til, at man bliver set skævt til, at folk er bedrevidende. Kulturen er generelt bare præget af, at der ikke er plads til os som mennesker. Når det så er sagt, så kommer vi også med hver vores fundament som mennesker. Og det her med som voksen at gå ud på en bane og finde sit sådan indre barn, den legende, den der godt må have det sjovt frem. Det er faktisk noget, vi slet ikke gør i Danmark rigtigt. Voksne leger ikke. Vi har det ikke sjovt mere. Så hele det center, der styrer kreativitet, fantasi og leg, er faktisk ikke så aktiveret, som man kunne håbe.
Det kommer sig af mange ting, og for at gøre det meget kort, så kommer det sig, når vi starter i folkeskole, så har man lavet nogle undersøgelser på børn, hvor man har målt, hvor meget kreativitet har de i sig der. Så tager man igen de samme børn, når de går ud af folkeskolen, og så er der bare næsten ingen kreativitet. Vi har et system i Danmark, der gør, vi ikke er åbne, vi er ikke kreative, vi er ikke legende, vi kan ikke udfolde os, og vi kan ikke være os selv. Og det handler faktisk om, at vi skal være forskellige roller i forskellige sammenhænge. Så jeg forestiller mig, min fantasi måske, at kommer jeg ud i en brugshundeklub, og jeg går ud og rigtig leger med min hund, og jeg ligger og nusser min hund, og jeg er meget, meget nærværende med min hund, så forestiller jeg mig, at jeg måske ville blive grint lidt af. Eller set lidt ned på, eller hvad er nu det for noget hokus pokus, eller det der med følelser, det er jo ikke noget, nu skal vi jo holde op, og den skal jo bare arbejde, og det er jo en driftig hund, og så videre, og så videre. Og når det så sker, vil de fleste af os begynde at lukke ned for alt det, vi mærker, og vi vil begynde at blive mindre autentiske, fordi vi faktisk ender med at lukke af for os selv. Så man kan sige sådan kort og godt, så sætter vi et skjold op. Og det har vi jo allerede en erfaring med fra vores opvækst, og fra vores arbejdsliv, og fra vores parforhold, og fra vores færden ude i verden, at vi er de fleste af os rigtig gode til at sætte skjold op. Så den her med, at vi skal til at have skjoldet af, fordi kommer jeg ind med et skjold på, og jeg er klar over, at det er ubevidst, men kommer jeg ind med et skjold på og siger, hej, jeg vil gerne have, at du har lyst til at være sammen med mig, jeg vil gerne byde dig op til dans. Hvad tror I så hunden siger, når den bliver mødt af et skjold? Den siger, hold lige vent et øjeblik. Det hun fortæller, det hun siger, og det hun gør, stemmer ikke overens. Så det er sindssygt vigtigt, når vi arbejder med dyr, der er så sansende og følende, og som også har en bevidsthed, at vi faktisk går derud afvæbnet og siger, hvis jeg kræver, at du er her 100%, så gør jeg det samme. Og det er der motivation kommer ind i billedet, for så har vi ikke brug for den. Fordi vi er motiveret for at være sammen med mennesker, hvor vi kan være 100% os selv. Bare tænk på det, hvis I lige tænker et øjeblik. Har I mødt nogle mennesker i jeres liv, hvor når I er sammen med dem, så er I tryg? I har det sjovt, I kan grine, I kan lege, I behøver overhovedet ikke være noget. Det kan være den der kammerat eller den der veninde, man har haft fra man var helt lille, og man bare ved, at når man er sammen med ham eller hende, så er vi bare os. Når du siger, at vi ikke har brug for motivation, mener du så, at det er en ekstern motivationskilde, vi ikke har brug for? Fordi man kan sige, at i vores arbejde har vi jo brug for, at hunden er motiveret, men at den ligesom kommer en smule automatisk i og med, at det er det her samspil og den her aktivitet, vi laver, og den er så lækker at være i, at vi skal ikke til at finde alt muligt frem og være en klovn for at motivere hunden. Er det det, du tænker? Ja, jeg siger, at når vi snakker indre motivation, så kommer den indenfra, og det vil sige, at vi er nødt til at holde op med at have fokus på motivation som en sekundær ting, eller som noget, vi kan gribe eller begribe. Motivation er ikke noget, vi sådan kan lære noget om. Så det her med, og nu skal jeg jo selvfølgelig have frygt for ikke at sige for meget, om det her med, at vi tager på kurser og lærer om motivation. Men det kan vi ikke, fordi motivation kommer inden fra hunden. Motivationen ligger i, hvad er det, vi har sammen. Er jeg motiveret, fordi at der er en lækker gevinst? Eller er jeg motiveret, fordi vi er to væsener, der mødes og er tryg i vores relation, og at når vi laver noget, så har vi det godt, og det er ærligt og åbent og autentisk. Fuldstændig som min motivation for at mødes med min barndomsveninde. Jeg får ikke noget for det. Hun betaler mig ikke 1000 kroner og siger, hvor dejligt du vil være sammen med mig. Nej, jeg længes efter at være sammen med hende, for jeg får det godt i hendes selskab. Igen. Har hun det godt i mit selskab, eller gør den det, fordi den skal være der? Bevares. Det er dejligt at få sin bold. Det er lækkert. Jeg synes også, det er hyggeligt, når min veninde hun betaler vores drinks. Men det er jo bare noget ekstra lækkert. Det er jo ikke derfor, jeg kommer. Var det svar nok på det, som... Ja, det er super godt. Ja. Så tænker jeg faktisk, at jeg vil runde af og få trænet lidt. Så lad os træne. Yes.